Hej, jeg hedder Katie, og nu vil jeg vise jer, hvordan I kan lave en Movistar plantebroer. Jeg laver så en delebroer til jer alle sammen, som I så kan gå ind på. Jeg vil lave en pige. Tager jeg den her hudfarve. Så tager jeg de her øjne. Og den her næse. Og så den her mund. Tager jeg den her farve til munden. Den her farve læbestift. Og nu skal vi så vælge noget hår. Så tager jeg det her i den her farve. Og så tager jeg den her bluse. Og i den her farve. Så er vi kommet til bukser. Så tager jeg måske for eksempel de her bukser i en hvid. Se. Så tager jeg dem her. Se, sådan her. Og nu trykker vi så hernede på OK færdig. Så skal vi vælge et brugernavn. Vi kan måske hedde Nataliana. Og så skal vi så vælge et kodeord. Og den må I så godt vide, fordi det er sådan en delebroer, I også godt må gå ind på, hvis der I har lyst. Så kan koden for eksempel være, den kan være 123 star 123. Den kan være 123 star 123 planet. Og så skal vi lige gentage kodeord. 123 star 123 planet. Og den må I så gå ind på, hvis der I har lyst. Så trykker jeg hernede på jeg accepterer lav min konto. Så nu er vi i gang med at lave hende. Hej Nataliana, velkommen til Movistar Planet. Wow, det ser fantastisk ud. Jeg har nogle seje gaver til dig. Så åbner vi lige den. Så tager vi den her. Så fik vi lige 200 kroner. Så tager vi den her. Så fik vi sådan en lampe til vores værelse. Og den her, det er sådan en blomst til håret, man får. Og den her. Få denne gave i morgen. Så må vi først åbne gaven i morgen. Til en stakring så fame her. Ha' det sjovt, Nataliana. Og hende må I så gå ind på, hvis I har lyst til det. Og venligst ingen hackeri, tak. Og I skal ikke give gaver fra hende. Så vil jeg blive meget glad, hvis det var, I ikke gjorde det. Nå, men I kan se videre i mine andre videoer, som jeg gerne vil lave. Så vi ses i mine næste videoer. Hej hej.